Goddag og velkommen til TV-avisen med Benny Børsen. Mit navn er måske Benny Børsen. Okay, men hvorfor fanden hedder du Benny Børsen? Er det din mor, der har givet dig det åndssvage navn? Nej, det var faktisk min far. Nå, for... Det er fordi, jeg lavede en bøvs, da jeg blev født. Så min far, han syntes, jeg skulle Ben. Så min far, han syntes, jeg skulle Benny. Men så sagde min mor, nej, han skulle Bent. Og så sagde min far, han skulle Benny Børsen. Men nu snakker vi ikke om mit navn, måske. Okay. Herovre kan I se, der står nat. Nu er det natten. I kan se, der kommer lidt lyn. Det er 10 grader lyn. 10 timer lyn. Men folk, de vil nok komme sådan her. Løb ud af huset og skrige. Ah! Og så vil de falde i søvn, når de bliver ramt af lyn. Og så står der dø. Hvordan ved du, hvad er? Det er, at jeg smører min finger op i himlen. Eller bruger en flyvemaskine eller noget. Eller spørger du Gud? Jeg spørger faktisk Gud og kravler op i et træ. Og så mærker jeg min finger sådan her. Hvad bliver det så på onsdag? Det ved jeg ikke. Men det regner med, at der kommer sol! Okay. Men nu skal vi snakke om morgen. Nu skal vi se. Nej, jeg finder ud af, hvornår det bliver. Hvordan det er på. Starter vi nu? Okay. Jamen, vi taler om natten, så der er lige 100 stykker, der dør af lyn. Cirka, eller 5. Men nu skal vi tale om morgenen og onsdag. Nu skal du sige det til mig. Okay, godt, så skal vi ikke lige gå udenfor. Skal vi ikke lige gå udenfor og se, om du kan gå ud og spørge Gud, hvad det bliver på onsdag? Jo. Okay, godt så. Vi går derude nu. Vi ses derude. Godt, vi er begyndt. Nu. Det er i dag. Men det er i dag. Jeg ved, hvordan jeg kan snakke med Gud. At sådan. Venstre lidt omkring. At jeg gør sådan her. Med min finger. Så kan jeg se, hvor der kommer regn. Eller torden og alt det der. Men nu regner det, så kan jeg ikke finde ud af, hvornår det bliver onsdag og alt det der. Men jeg regner på onsdag bliver det. Der kommer fred ned fra himlen. Okay. Med opgift og alt det der. Så. Og vil der så komme græs om onsdagen? Ja, faktisk. Se hvor meget jeg fandt lige. Så vil der falde måske kæde. Men på fredag skal jeg sove sammen med Morten. Hvad fanden er Morten? Jeg ved det ikke. Nej, på fredag skal jeg til weekend. Og sove med Morten, din ven, tror jeg. Ja. Nu kommer vi godt lige over et nyt. Nu skal vi kigge lidt på hestene. Okay, nu er du derovre. Her kan I se, der er nogle heste. Du kan godt se det, ikke? Jo. Men det er ret godt, fordi heste, de bliver rigtig sultne, fordi der kommer græs ned på himlen. Det er det samme som, de ikke kan bruge det rigtig godt. Men nu kan I se, det er ved at blive forår. Kan I se det? Det tror jeg. Nu kan I godt se, at det er ved at blive forår. Æbler. Og dernede. Men nu skal I se. Er det dine planter? Hvad? Er det dine planter? Ja. Pas på, fræserplanten ikke spiser den. Hvad hører jeg? Jeg har ikke set den. Lad os gå ind igen. Nej, kom lige, vi skal lige se. Ja, nu har I hørt alt. Nu har I hørt alt om det der. TV-avisen god aften. Eller var det morgen? Nu siger vi aften. Kom, spil med mig. Se, der er miskat. Mis.
Den sorte panda. Hold da varm. Nu kan I se. Nu skal jeg lige ned på mine pladser. Så. Godt. Klar? Godt. Det er vi snart slut nu. Vi ses i morgen klokken. På onsdag. Klokken. OLD. Onsdag. Giv der på. Nu er jeg ret god til at stave. Så onsdag klokken 7. Klokken 7. Hilsen. Farvel.